hvorfor vi er så blinde. Tror du, at jeg forlader gruppen, drengene, det hele? Hvad fuck snakker du om? Det kan du ikke. Vi skader kun os selv. Med disse handlinger. Hvad fuck vil du snakke om? På den kunne I lade mig prøve at dø for helvede, mand! Det bliver kun værre og værre. Vi kan simpelthen ikke gøre mere nu. Hvordan går det med din mor? Ham, det var det bedre med hende. Hvad er det, vi skal opnå? Okay, hør her. Hastemøde i aften. 18.00. Du ringer til Jens fra Øst. Få dem til at samle hånden. Jeg ringer til Per fra OC. Og så vil der sharp 18.00. Skyder ved i går. Jeg ved, det var dig. Der er helt styr på det med dine mor. Men skal det her inden for 24 timer.